Mit store idol. Hvilket grin vi to har haft sammen. Godt nok med mig på den ene side af skærmen eller lærredet, og dig på den anden side af den elektroniske motorvej. Men nej, hvor har vi grinet. Hvor har vi holdt ved. Hvor har vi igen grinet. Hvor har du givet så uselvisk rigtigt, og hvor har jeg taget imod. På alle fire. I skrædderstilling, som den lille buttede lotuskornblomst, du kalder mig. Tak. Og hvor fattede du ikke en dør af det hele? Hvor meget kærlighed kan et barn give til en mand på næsten 1000, uden og på nogen måde at få en tilkendegivelse tilbage? Hvor mange gange skal et barnesind knækkes på ubenhørlig, fuldstændig mastodontagtig knusende vis, før den selviske, narcissistiske personlighed bag det billige grin, bag det dyrt betalte licenspenge, fatter, at han har ødelagt et barn for livet. Behold, Jarl, ikke kun din kunst som kunstner, ikke blot dine skuespillertalenter, ikke blot dine værtslige tv-gaver, dit porøse, dit sande spændstige udtryk, der gang på gang har forført mig foran fjernsynet. Kun mig, et rivejern, et sæt startkabler og en trillebør med salpeter, skal du straffes for. Men det, du laver i kælderen med din kunst, det er ikke kunst, Jarl. En kendt østrigsk kælderentreprenør, som hedder Josef, sagde på et tidspunkt, det er ikke larmen, der er problemet. Det er akustikken, der skal holdes nede. Og når man ser Jarl selvtilfreds komme op af kælderen i sit ypperste præstkostyme fra Ku Klux Klan i Missouri, så kan man ikke andet end at tænke, undskyld, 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 kære verden, for jeg har grinet så meget af dette skidende menneske. Mine damer og herrer, Jarl Friis Mikkelsen. Tak til Simon Juhl.